Hej og velkommen til Big Bamboo. Jeg vil vise en video. Den kommer nu. Så er der lige pludselig en i armen. YouTube-channel. Sådan der. Ej, hvor lækkert. Jeg skal så med ud af. Hvordan spiste du var lille? Hvordan kunne du sammen? Ja, det er lidt det samme gør vi. Ja. Jeg elsker det der. Det er genialt. Hvor vi kan jeg ikke så meget det her. Må jeg lige få det her land? Det kører lidt på min hage. Jeg er lige kører på det her. Vi har nogle like. Var det sjovt, eller? Til næste gang i Big Bamboo.